10 måder at bruge en hat på. Nummer 1. Lad være. Hat? Nej, jeg glæder ikke. Nummer 2. Tag den omvendt på. Færdig. Nummer 3. Køb en hat. Kom og køb! Kom og køb! Han er sad. Et sad meget. Kom og køb! Nej, okay. Det er også fint. Ej, stop! Stop! Jeg må også købe en hat. Jeg må købe den. Nej, okay. Satan. Nummer 4. Stjæl en hat. Hvor den her hen? Hvor den er så kød? Nummer 5. Så med hatten på. Nummer 6. Slå en gammel dame ned og tag en sæt. Hey, der. Den gamle kælling derovre. Kom lige her. Ja, tak. Kom. Ja, hvad er der, min vatter? Hvorfor skal jeg komme herover? Fordi jeg gerne vil have herover, det er for grund af, at jeg gerne vil have den hat. Så fik jeg dig endelig. Tak for hatten, gamle. Nummer 7. Tag hatten forkert på. Hat? Nummer 8 skal flere hat på. Hvad for en skal jeg bruge? Jeg kan ikke vælge mig. Jeg finder mig noget. Sådan er det. Sådan. Nummer 9. Stjæl en lille barns hat. Ikke hvor er det hyggeligt, det her. Hej, en plejestofyr. Vil du være med mig på eventyr? Ikke hun var klamt. Nej, det vil jeg sgu ikke. Men noget her, det er din fucking hat. Så kom med den. Kom med den. Men det er min hat. Men det er min. Okay, her, tag den. Det var bedre. Tak skal du have. Og du siger ikke noget til din mor. Hvis du gør, så får du bank. Er I orden? Godt. Nummer 10. Tag den på.